Hej guys, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, der føler jeg, at det er sådan virkelig lang tid siden, jeg har tjekket ind med jer, og det er det ikke. Jeg var lige faldet over en støvsuger. Det er ikke lang tid siden, jeg sådan har snakket med jer, men det føler jeg så, det er. Jeg tror, vi sætter os herud og snakker lidt, selvom det er garanteret at pishamrende koldt. Jeg er lige kommet hjem efter en dejlig ferie. Jeg har været alene i en lille bitte by kaldet Spjæld, og der var ikke en dyt at lave. Jeg var lige ude og gå en tur ved Brændinggård, og ellers har jeg egentlig bare drukket lidt vin, haft tømmermænd. Det var virkelig dumt. Planen havde egentlig været, at det skulle være en produktivitetsferie, men jeg kunne så lidt mærke på mig selv, at jeg havde brug for at skrue ned. Og mens jeg var på vej ud til Brændinggård, der kunne jeg også bare mærke, hvor meget jeg egentlig havde haft brug for den her pause fra alting. Jeg startede sådan set ud med at prøve at følge det schema, jeg havde lagt for ferien. Da jeg så var på vej ud til Brændinggård, så kunne jeg mærke, hvordan alt inde i mig bare gav slip, og hvordan alting det virkede fuldstændig ligegyldigt, fordi at jeg egentlig er gået rundt med så meget stress inde i kroppen her det sidste lange stykke tid. Jeg har gået rundt i lang tid med en dårlig fornemmelse i kroppen. Jeg tror, det er 2 måneder eller sådan noget. Jeg tror også, jeg har i tale sat det lidt her på kanalen, og hver gang så er jeg sådan, om jeg vender snart fuldt tilbage, og bla bla bla, har givet udsigter til, at lige om lidt, så vil der komme 3-4 videoer om ugen igen, og ærligt, jeg har gået rundt og haft ondt i maven, hver eneste gang, jeg ikke har fået lagt en video op, hver eneste gang, at det skulle være den dag, hvor der skulle lægges en video op, jeg har gået rundt og haft, altså vitterligt haft det dårligt. Og når jeg så har fået en video op, så er videoen blevet jappet igennem, og man kan fornemme det, når man ser den. Også hvis man kigger på min kanal lige nu. De sidste videoer. De fleste af de sidste videoer har engang thumbnails. Og jeg hader det. Og jeg har lovet så mange ting, og jeg hader det. Jeg tror, det hele kommer sig af, at jeg har så mange gode idéer herop. Og jeg ville ønske, at jeg havde tiden til at sætte mig ned og gør dem alle sammen til en realitet. Men samtidig så vil jeg også gerne lave noget af god kvalitet. Altså sådan, hvor jeg går virkelig meget op i det. Og det må jeg ærligt indrømme, at hvis jeg skal lave 4 videoer om ugen, så kan jeg ikke. Jeg kan ikke lave 3-4 videoer om ugen, hvor det også vil være god kvalitet. Det kan jeg ikke. For jeg har altså også et arbejde, og jeg har en skolegang, som jeg også skal tage seriøst. Snart så skal jeg i praktik igen, og der vil det altså være, jeg tror det er 32 timer, man skal bruge i praktik der, og så lave skolearbejde ved siden af, og have arbejde ved siden af. Jeg har i så lang tid prioriteret YouTube som en af de største ting i mit liv, og det er en af de ting, som jeg holder allermest af, især min film YouTube, fordi jeg elsker det der med at dykke ned i filmene og nørde dem. Men jeg er også kommet frem til, at det, som jeg taler om her, dykke ned i filmen og nørde dem, det er ikke det, jeg gør længere, fordi jeg har ikke tiden til det. Jeg har lagt mig selv op på for meget. Jeg giver ikke mig selv lov til at researche nok, fordi jeg har ikke tiden til det. Det bliver sådan noget med, at den skal bare være klar, så jeg kan få den op, fordi i morgen har jeg ikke tid, og dagen efter har jeg ikke tid, så jeg skal altså lave 3 videoer i dag, og det er sådan, det er. Det bliver stressende i mit hoved. Det, jeg vil sige lige nu med den her video, det er, jeg skruer ned, og jeg skruer meget ned. Jeg kommer nok til at lave en video hver eller hver anden uge umiddelbart, og I skal nok ikke undre jer, hvis at jeg lige pludselig ikke laver en video i 3-4 uger, og det siger jeg ikke, at det kommer til at ske, men jeg siger bare, at realistisk set, der er en chance for det. Der er en risiko for, at jeg lige pludselig er væk i en måned, fordi livet sker. Jeg er også nogle gange, jeg hader, når folk siger det, fordi det lyder som om, at jeg kaster noget over på jer, der ser med, og det gør jeg virkelig ikke. Fordi jeg er selv sådan, at jeg responderer ikke rigtigt, når der bliver lagt en video ud, så er jeg ikke sådan en, der sidder og kommenterer og alt muligt. Jeg er knap nok sådan en, der liker. Shame on me, I know. Men jeg vil også sige, at man bliver sådan lidt i tvivl, om der reelt er nogen, der gider at se det, man laver, når at der ikke kommer nogen feedback, og når der ikke kommer nogen
likes eller noget som helst. Og det handler ikke om, at jeg er like-hunter eller sådan noget. Det handler om, at jeg faktisk ikke aner om det, som jeg laver. Om det er noget, I kan lide, eller om det er noget, I ikke kan lide. Og jeg sidder tit og taler med min faste omkring det. Jeg jubler hver eneste gang, der kommer en kommentar. Om det så er en kommentar, der er kritik. Jeg elsker konstruktiv kritik. Og det håber jeg også, at jer, som der har givet konstruktiv kritik, at I kan fornemme. Fordi jeg nyder konstruktiv kritik. Jeg nyder, at der er nogen, der bruger sin tid på at se min video. Og rette mig der, hvor jeg skal rettes. På den måde, så kan jeg nemlig lære meget mere. Jeg vil prøve at tage jer lidt mere med ind over, fordi der nu går så lang tid mellem videoerne. Så prøver jeg lidt at tage jer med ind over. Og lige nu så ligger planen på, eller et billede op i går, hvor jeg spurgte, hvad I gerne ville have af danske film her. Fordi i den næste video, jeg lægger op, højst sandsynligt, der bliver det Pigen og Greven, der bliver snakket om, fordi den har jeg allerede filmet. Og så kommer der nok en quiz, fordi den har jeg også allerede filmet. Og så spurgte jeg jo så lidt om, hvilken... Ja, så har jeg jo en engelsk film, som jeg også gerne vil snakke om. Og det er jo fordi, det er der faktisk nogen, der har ønsket lidt, at jeg skulle lave noget fantasy. Og det har jeg jo prøvet at finde frem til, så jeg har en video i støbeskeen der også. Og så spurgte jeg jo så her i går, hvilken video I godt kunne tænke, eller hvilken dansk film I godt kunne tænke jer, var den næste danske film, der skulle snakkes om. Og umiddelbart så lader jeg til, at det bliver Landmandsliv, som vi skal snakke om, så den skal jeg til at have kigget på også. Men ja, jeg har nogle videoer i støbeskeen, jeg ved bare ikke lige, hvor lang tid det kommer til at tage, fordi jeg vil gerne give videoerne den tid, de har brug for, for at blive gode. Jeg vil gerne give mig selv den tid, jeg har brug for at lave de her videoer. Og i det hele taget, så vil jeg bare gerne gøre det meget bedre, fordi jeg har faktisk været rigtig ked af min kanal her på det seneste, fordi at jeg for det første har forsømt den, og for det andet, det som jeg så har lavet, det har ikke været god kvalitet. Så det håber jeg, at I er indforstået med. Jeg gør det her udelukkende for, at det kan blive bedre kvalitet, og jeg kan komme frem til det, som jeg gerne ville frem til i starten også. At jeg kunne dykke ned i filmene, og lige nu så føler jeg, at mine videoer de bliver meget overfladiske og kedelige. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video, som jeg ikke ved, hvornår kommer op. Jeg regner med, at den kommer op inden for 1-2 uger, og det bliver jo Pigen og Greven. Så det håber jeg, vi ses til. Hej hej!